not gonna bullshit you, okay? Loven om oikos, eller oikosnomos, det er selvfølgelig der, vi får ordet økonomi fra. Et oikos består af den frie side og den ufrie side. Det her det er egentlig et system, der fungerede også i Danmark indtil ca. 1915. Det betyder, at den mandlige leder af oikosen, det var repræsentant udadtil. Hvad fanden skal jeg lige sige til hende? Jeg har jo slet ikke noget spændende at fortælle hende om. Hvad fuck var det? Hallo? Hallo? Altså... Hvad er det her? What? Hvad er det her lige? Jamen, lad mig prøve. Hey cowboy, hvad laver du her? Det er det min ørken. Hvem er du? Mie? Hvad laver du? Hvad laver jeg her? Den her ørken er ikke stor nok til at spække to. Jeg udfordrer dig til en duel. Gør dig klar til at dø. Rolig. Okay. Vågn op. Hallo. Du har reddet mig. Du vandt duellen. Jeg elsker bare sådan en rigtig cowboy. Howdy, partner. Hey! Ikke nogen hat på i min team. Det var måske ikke super gennemtænkt det der heller. Det var virkelig dumt, det du gjorde. Det kommer du fandme til at fortryde. Ej, lad nu være, skat. Hvad nu? Du er altid så voldsom. Han tog jo kun den sidste cola. Hvad sker der? Ej, kan du ikke gøre noget? Han vil slå ham ihjel. Rolig nu, ikke? Vi kan snakke om det. Du behøver ikke gøre... Hold nu kæft! Ej, hvad er der sket? Jeg fik lige et slag. Ej, det ser godt nok slemt ud. Lad mig lige se der. Ej, for helvede. Det bliver nødt til at se med det der. Gå med dig. Bonjour. Men der var du endelig. Har du hørt Harry, han er død? Ja, altså han fortjente det godt nok, men... Vil du have et sug? Ja, selvfølgelig. Ej, hvad laver du? Hvad? Du er den sidste.
Nå. Ja, jamen, jeg skal nok købe dig nogle flere. Ja, fordi en rigtig mand ryger jo. Hej. Hej. Hvad, kunne du ikke tænke dig en cigaret? Ej, ellers tak. Jeg ryger godt nok heller ikke. Jeg troede heller ikke, du gjorde. Nej. Okay. Det gør jeg heller ikke. Det er også... Det er lige meget. Det er meget dejligt. Føling, Olsen, det kommer dækning. Tag din rifle, skyd! Fuck det. Det kan altså ikke passe. Nu, kom nu. Ej, hej. Hej. Til mig? Ja. Ej, tak. Selvfølgelig. Er du så klar? Til hvad? Til vores date? Ja, jo. Ej, det var nogle virkelig flotte blomster, du gav mig. Ja, jo. Jeg elsker virkelig blomster. Blomster? Ja, selvfølgelig. Altså, klart. Okay. Kom så. Hun kan godt lide blomster. Hun elsker blomster. Kom så. Hej. Hej. Jeg har købt dem her til dig. Nå, ej, tak. Ja, jeg tænkte på, om du måske tager med spise en dag? Ja, ej, ja, det vil jeg mega gerne. Ja, ja super. Så ses vi. Okay. En sidste. Det skader sgu ikke. Hallo? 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 Hvad? Hallo? Hallo? Please, nej.